Og yes, nu kan vi se en masse tabeller, som egentlig kun går ud på 2 tabeller, hvor den ene viser blodtyperne, og det er så procentdelen, og det her det er den hypotese, der er blevet lavet, eller undersøgelse, der er blevet lavet ud af 950 patienter. Den her tabel, det er vores nulhypotese, og den her tabel, den er her for at vise, hvor tæt den kan komme på de her procentdele, og hvor meget afvigelse så derfra er. Her har vi alle observationerne fra den første tabel, som er nulhypotesen, og her har vi så procentdelene, og det har vi så regnet ud, hvor procentdelene egentlig går fra 350 og alle de andre, og der kan vi så se, at der er en lille afvigelse. Det var et fantastisk tidspunkt at sætte en klokke. For at finde den reelle afvigelse, så laver vi en Q-værdi, hvor vi går herned, skriver det lige med, parentes, QPS, minus, for, parentes, i anden, videre, der, divideret med forf. Nå da. Finder jeg lige ud af. Der er der så tydeligvis en kæmpe stor fed fejl, vi lige lavede der. Fedt, at vi gør det på den her måde i stedet for. Sådan der. Så går vi herned og skriver det. Minus forf. Videre. Ja tak. Mindre ja tak. Ja da. Så nu har vi fået vores fantastiske udregninger ud og data, og der kan vi se, at de 3 første, der er ikke så skide meget afvigelse. Men herfra, hvor det er fra 55 til 38, der er rigtig meget afvigelse, 7,60, samt 30 til 19, der er der også 6,36. Og det er jo meget lækkert. Så vil vi gerne plusse det hele, hvor vi så laver i E2 for eksempel her, skal vi så lige med så det. Ja tak. Nu kan vi jo så tydeligvis se, at der var en kæmpe stor fed afvigelse lige her, 17,2044, og den er ikke særlig pæn. Så nu går vi bare videre til at lave en goodness and fit, hvor vi går ind i statistik, så går vi ind i statistiske test, og så går vi ind i goodness and fits test, hvor vi så skriver OPS, hvor vi så skriver FORV, hvor vi skriver 7, men det er jo 8, så det er minus 1, så det bliver 7. Og vi tager den bare i G, det er sgu da lige meget. Værsgo. Så nu har vi jo en kæmpe goodness and fits test her, og der har vi den samme useless afvigelse her, men den er jo lige meget, fordi den har vi lige her. Men så har vi den her, som er resultatet af det hele ganget sammen. Og der kan man se, at hvis vi ganger det med 100, så er der en 1,6% chance for, at vi får det samme resultater eller højere. Altså det samme afvigelse og resultater eller højere, hvilket vi ikke rigtig har lyst til. Men vi vil gerne have en signifikantsniveau på 5. Klokken er nu 13:57, så du anholder Markus. Nej, det er du ikke. Jeg vil sige undskyld for, at jeg ikke fik afleveret den i går, og undskyld for, at jeg faldt i søvn i andet modul i dag. Så derfor så får du den nu. 13:58 er den done, og jeg tænker lige, at jeg venter 5 sekunder, fordi så slutter den på 4.